above you. Første gang jeg spillede discgolf var faktisk lige efter min konfirmation, hvor jeg fik et startersæt, hvor vi var ude at spille lidt, men der blev vi ikke grebet af det. Så det var første gang. Og første gang, hvor jeg blev grebet af det, var i september 19. Så godt 2 år siden i hvert fald. Jeg tror helt klart, jeg havde nemmest ved at kaste den forhånd, da jeg startede. Det lå rimelig naturligt til normalt kast, hvis du kaster bold eller noget andet. Altså. Så det havde jeg rimelig nemt ved at starte med. Baghånd tog lidt tid at finde ud af, fordi det er meget anderledes, end hvad jeg ellers havde gjort før. Jo. Men altså, så stiller du dig på en mark, kigger på en video af Paul Macbeth, og så kaster du ellers bare ud af i mange timer. Allerede første turnering jeg spiller, kan jeg mærke, at jeg ligesom har knækket et eller andet form for barriere for, så altså, det var faktisk herude, jeg spiller første gang, første turnering til en coronakop, eller hvad fanden det nu hed. Men jeg går næsten en 1000-rated runde, så allerede fra der, dengang kunne jeg ligesom mærke, at nu er det ligesom nu. Og hvor jeg rigtig kunne mærke, at jeg nok skulle kunne noget inden for turneringen også, var tilbage i år til Kokkedal Open, hvor jeg spiller rigtig godt første gang foran publikum også. Og siden da har jeg ikke rigtig lavet andet end at tage podiumpladser. Det største breakthrough, jeg havde fra sidste år til i år, var, at jeg endede mit putt. Jeg puttede forholdsvis hårdt og med spin første år, jeg startede med at spille. Jeg ændrede det i år til at straddle putte. Lidt mere kontrolleret, lidt mindre spin. Rimelig god præcision. Så da jeg havde det rimelig locked i sommers, sjældent jeg træpottede overhovedet. Det hjælper markant til turneringer. Det første, jeg tænker på, når jeg driver, det er, at jeg skal have ordentlig grip på disken. Det har hele tiden været min største udfordring. For om vinteren, utrolig kolde fingre, det kan jeg mærke nu. Det er det samme, når jeg putter, når jeg driver. Jeg skal op, og jeg skal have et grip. Om sommeren, helt vildt svedige fingre, så det er frem med birdiebaggen, og det er det første, der går igennem hovedet, når jeg går op og driver. Og så når jeg ikke rigtig at tænke på så meget andet, end at se den linje, jeg skal kaste efter, og så bare prøve at eksekvere den. Så prøver at holde så positive tanker som overhovedet muligt, når jeg står. Jeg holder mig normalt rimelig godt til den gameplan, jeg har lagt inden turneringen. Sjældent går jeg ud over, altså, jeg kan finde på nogle gange at være en smule mere aggressiv. Altså, hvis jeg er bagud i en final round, så bliver det rimelig hurtigt meget aggressivt. Især på putts, altså, så bliver der runnet. Det er sjældent, jeg laver et skift fra, hvad jeg vil kaste på tien. For jeg ved, jeg har lagt den bedste birdie-mulighed for mig. Eller eagle-mulighed, hvis det er det, jeg vil lade med at gå efter. Så det er normalt på potsen, at jeg bliver mere aggressiv, hvis det er. Når jeg on fire, sidste gang jeg prøvede det, det var i Valbyparken til Valbyparken Open. Jeg tror, der var ikke særlig mange tanker i hovedet, udover at jeg skulle prøve at holde det positivt, fordi det var min, det var mit udgangspunkt, inden jeg gik til turneringen, det var, at jeg skulle prøve at holde et meget positivt mindset. Så da jeg var i gang, altså, det var bare pump up, det var fist pumps, og altså, prøve at hype sig selv op, og så fra tien til den næste, eller fra kurven til næste tee, så gå og snakke sig selv lidt op, og sådan. Det fungerer forholdsvis godt for mig. Det går det i hvert fald der. Når jeg møder modgang på banen, har jeg det normalt. Jeg tror, det har været min største struggle sidste år, at når der har været modgang, er jeg blevet for sur på mig selv. Altså. Så det er det samme, som når det går godt. Det er at prøve at holde et positivt mindset. Og så er det jo selvfølgelig et kast i gangen. Altså. Så jeg har en forholdsvis god evne til at glemme, hvad der sker på sidste hul, og fokusere på den birdie, der skal eksekveres på næste hul. Jeg plejer også at have en rimelig god fra bogey til birdie rate. Mit 2022 bliver forhåbentlig et rigtig stort år. Der er lagt store planer. Jeg skal til USA af 2 omgange, og jeg skal rundt i Europa til rigtig mange turneringer. Og de helt store turneringer.
Målsætningen for turene er for det første at lære af det, fordi det er ikke sikkert overhovedet, at det kommer til at gå godt, fordi det er et meget andet niveau og stage, end hvad vi spiller på i Danmark. Jeg er heldig nok til, at jeg ikke har været vant til at spille så meget i Danmark, så det er forhåbentlig et naturligt step for mig at komme videre. Så målsætningen er at gøre det så godt som muligt, og det kunne selvfølgelig være rigtig fedt, hvis det resulterede i en eller anden form for lead chase eller dirt card, så man kom på coverage og kunne vise sig selv frem på den internationale scene. Nice. Som om du har gjort det før en masse gange. Det er ikke første gang, jeg bliver interviewet.